Jeg vil vise hvordan vi starter opp filtningsprosjekt. Her er vår ull, og her er litt inspirasjonstegning hvis vi skal lave katt. Tre katter. Jeg vil velge den midterste som er meget simpel. Og den bruger jeg kun som guideline. Så hvis jeg skal lave filtning, jeg tager filt, selve ull, og så sætter jeg den form, som kattens hoved skal være. Jeg sætter ikke for tyk lag, men jeg sætter sådan en lille lag. Så tager jeg filternål, og jeg starter at fikse med filternål ullen af denne. Hver gang, når jeg får et prik, så er den fikset sammen med denne lille tekstil. Og man skal være ret flittig og gøre det måske flere gange, at den er ikke så ligesom pelsagtig, men bliver mere flad. Og så kan jeg se efter min filtning, for eksempel hvis den skal være, de skal være hoved, så kan jeg se her jeg lidt mangler farven og mangler selve ullen, så sætter jeg her og fikser den med noget. Stille roligt fikser den. I gang imellem for at gøre min filtning akkurat, og jeg gør sådan, at jeg tager den op, så kan jeg mærke, okay, den er fin, det kan jeg bruge senere. Den er ikke klistret for meget sammen med underlag, og så tager jeg igen op. Og man skal være tålmodig og give den ordentlig mange slag til formen former sig. Okay. Nu tager jeg to spidse ører. Nu tager jeg igen. Så kigger jeg, jeg tænker ligesom i tegning. Det kunne være cirkel, sådan. Jeg lidt holder op også på fingrene. Det går ondt, hvis vi rammer den. Og så tager jeg kanterne og fikser og fikser. Og se, nu starter der at forme sig spidse ører. Og det samme jeg vil gøre med anden ør. Men den er den måde, hvordan vi i første omgang, hvordan vi skal starte vores filtning. Ja, så vi tjekker igen og fortsætter.